far. Not then. Right, say well. You say not then. Jeg sagde bare, at jeg går live på Instagram. Jeg vil. Hvad? Sidste gik det ikke særlig godt. Ja. Men det var heller ikke live, jeg sendte. Det var ikke en god gruppe. Skal du lige se mig sparke ned i kornet? Det skal jeg da. Kom så, du. Øj, det var stolpe. Kraft, det var stolpe, mand. Der var ikke oppe i kornet. Fæn, er der nogen, der er griset? Hvor? Og der, ja. Ja, det er en plastiklort. Ja, typisk. Altså, jeg skal bare sætte dig på, så er det meget nemmere. Jeg er lige på straffesparkstedet. Jeg synes, det står helt skævt, du skal nu. Nu er jeg nok i kroen. Er du klar? Ja, ja, ja. Vi har nettet. Vi har stibbold. En boldbær. Sparker lige den her op i krogen. Men den anden bold. Den er lige der. Du! Jeg sparker derned. Ja. Er du klar? Ja. Der er der to bolde. Fuck, der er blevet skidt herinde, og jeg kan bare se, hver gang bolden rammer jorden. Nå, nej, men det er alt det der. Sky op, mand. Jamen, det er ikke beskidt, det er noget, der skal være der, men det er så bare græsset bare slidt ned. Plus der er lidt for meget af det måske, eller. Det er gummi. Det er faktisk sådan, de laver de her baner. Hvorfor skal du hen? Hvor er du? Pas på telefonen. Der står en telefon. Jeg sætter den længere væk, mand. Det var farligt. Nej, han er sådan her hurtigt. Åh, det er hurtigt. Jeg kan ikke se en skid, mand. Sådan her. Nej, ikke rigtigt. Har du sparket lige ned ved kornet? Vil du lige se? Jeg bare tyrer den. Smash. Hvad skal der være, vi skal skyde den? Lige den der vi prøver. Ja, ja. Værsgo.
krog, men altså, den går da ind. Jeg sagde heller ikke, at den røg ind i krog, jeg sagde, at den røg ind i det mindste. Bakker den her krog. Det gør det bare. Ej, jeg var nede i jorden. Ja. Okay, så er du målmand, eller? Ja, jeg er også godt sige. Du skulle bare købe nogle målmandsflasker. Ja. Bare lad være at skyde for hårdt, så. Det er en hårde bolden. Ja, skyder du, eller? Åh, for helvede, mand! Jeg ramte lige på tåen. Nej, det er lort. Jeg skal lige dø engang. Hvad er det? Ja. Så kom. Du rammer du. Der er også den her gang, ikke? Nej, det gør jeg ikke. Ui, jeg var tæt på dig. Den skruede. Den var lige oppe i hjørnet lidt. Tæt på. Det er fordi, det må være en orange bold. Det er den, der, det er den, der virker. Af min tåge, mand. Jeg må lige ved at komme hen til dig igen. Ej, det er farligt, du skal ramme den, mand. Jeg kan sagtens komme til at ramme den, jo. Nej, fuck det, mand. Så går den stykker. Det er ikke tidsmål. Jeg kan sagtens komme til at ramme den, mand. Den tager ikke skyde. Skyder en anden side i hvert fald. Okay. Må vi så se, om du også kan finde ud af, jo. Jeg kan da prøve. Så det er krogen der, men det er bare ikke. Hvor er man venstre igen? Hvor er det derovre, hva' ikke? Du tror, man venstre derovre. Det er den til mig selv. Du får ikke lov at være med. Hop på de her lorer her. Ej, det er dumt. Ja. Det er dejligt måde græs med, så kører det. Ja, det sidder i hvert fald. Ah, lorer. Det kan blive også ikke. Hvad så, Christian? Men nu lige at redde den, og så hopper den kraftigt med ind igen. Så løber du! Hvordan lugter?
noget lort. Jeg kan ikke flugte. Ej. Jeg skal lige have luft. Vi får ramt den anden bold. Ja,
fordi du skulle stå på mål, lige mig. Så bare spille lige over, så vi angriber. Men så ser vi lige jeg får alle de der lorte skoene, mand. Ja, det gør man. Men det var også spændende over fodbold. Det er godt, at jeg rammer skidt. Ja, nu ser jeg skidt til, den lukker godt. Okay. En luber. Hvad skyder du ind? Ej, du skal skyde på målene. Nej, jeg kan sgu da ikke skyde den her. For målen er livet der jo. Oh. Jeg skyder den hen mod den anden bold. Ned i side. Den sad ikke op i kronen, den sad op i hjørnet. Det gjorde den, men så ramte den bare hen over mål bagefter. Skal have nogle mindre mål. Det kan jeg simpelthen ikke gå ind der.
dag for til for hurtigt. Hvad meningen? Ja, så du kunne komme ud og løbe lidt. Åh. Ah. Ja. Jeg er lige ude helt bold. Hvor er du lige ved op til foden? Jeg har glemt den bare dernede, mand. Hiu! Ikke den side der. Jeg stopper lige med det. Jeg tror, den sidder i hjørnet. Åh, den sidder. Det vil kalde mig hjørnespark. Banker den op i kroppen, mand. Nej, det gør jeg ikke. Jeg prøver at sparke forfremmerne af helvede. Det kan jeg ikke mere. Min krop den er altså ikke alene nok, man. Så. Nu får den smæk på. Der kommer han løbende. Au! Sådan. Au. Der var færdigt ud. Godt skudt, så. Jo, tak. Du kan bare kaste Michael bagefter. Okay. Ja, du hedder jo Kasper. Den er hjemme, Kasper Michael.